Den salige af Thyger Larsen. Med håret redt tilbage fra klar og velvet pande, sidder hun tavs og drømmer ved solbelyste vande. Nøgen er hun som havet. Hun ser om jordens spænde. Den favn, som solen kysser, skal ingen blussel brænde. Et smil på læben blunder, af bløde buer båret. Evige sommer blåner i blikket himmeldåret. Mod hendes lytten livets forrygte melodier klinger i simpel storhed som fjerne harmonier. Hun ænser ej sin samtids de larm forrevne døgne. Tusindårene vugger som dis for hendes øjne. Om hjerters elskovssukke faldt hende varmt for fode, ville hun hjerter plukke som blomster op med rode. Mens restløs tiden strømmer om verden timetalrig, sidder hun tavs og drømmer, drømmer og vågner aldrig.